Fred, there's a stranger. Det du tager rotten dernede med. Ja. Jeg har lige givet min søn sådan to her. Hvorfor forstår du det ikke? Du ikke regner med, at den skal herind, vel? Det har vi snakket om 100 gange. Prøv at høre, det er det eneste møbel, som jeg skal have med ind i din fine lejlighed. Sådan der skal du ikke tale til mig. Jeg beder dig om én fucking ting. Hvorfor skal du være så pisse stram? Hvad fanden er det, I står og griner af? Man kan stadig se dine bryster. Det er ret useriøst. Kom, slap af. Kom her. Vi giver lige slet sager. Lad mig lige komme forbi. Ja, ja. Jeg kommer til at tage et øjeblik, men jeg kommer nødt til at have det rum. Okay, vi kan klare den. Ryggen alle ud. P08 melding. 1407 skifter. Tag dem med dig. Ja, I hørte manden. Kom. Hvorfor skal jeg med? Nej, det var altså, jeg var ikke med til det. Nej, men du er blod i hele hovedet. Jeg var ikke med til det, hvad? Hvad er det, du hedder? Det er jo lige meget nu. Hvad hedder du? Jeg var ikke Jeg med gider til simpelthen det. ikke slæbe dig hele vejen ind på stationen. Sæt. Hvis du er filminstruktør, så må du være undergrund. For jeg har da aldrig nogensinde hørt om din superheltefilm. Jamen, jeg arbejder stadigvæk på Det har den. du sagt siden 4. klasse. Ja, men Hvis du bliver ved at arbejde i det der tempo, og den gennemsnitlige levealder for mænd, den har været 74, så er jeg sikker på, at vi når det. Bang! Gider du godt lade være med at skyde hovedet af min ven med et missil på din skulder?